Hej, jeg hedder Thomas, og jeg er violinlærer på Allerød Musikskole. Jeg elsker at spille på violin, men det bedste, det er altså at spille sammen med andre. Hvis du kan lide lyden af violin, så meld dig til violin på Allerød Musikskole. Man kan spille violin helt ned fra 5-årsalderen. Og jeg kan love dig, at hvis du melder dig til violin, så har du mulighed for at spille sammen med andre lige fra starten.